Hej I skønne dejlige mennesker. Her kommer lige en lille introduktion til nogle af de nyttige egenskaber, man kan bruge i Excel. Vi kommer lige til at snakke om en referencelåsning og en autoformel og noget autosum og nogle af de mest anvendelige genveje. Hvis vi starter lige med at smide nogle tal ind i vores nettoomsætning. Bare et eller andet tilfældigt her, det er ligegyldigt. Og vi kan også lige skrive noget ind i noget vareforbrug. Og så kan vi starte med at sige, autosum, det har vi herover. Hvis vi går ind og laver en autosum, det er lidt hurtigere, end vi skal gå ind og sige, lad os sige sådan et tilfælde, så kunne vi gå ind og sige, den her plus, den her plus, den her plus, den her. Men i stedet for kan vi bare gå ind og sige autosum, og så får vi summen for de felter. Når man bruger autosum, hvis den ikke refererer til de felter, man godt vil have den til, så kan man selv gå ind og definere, hvad for et område man godt vil have den til. Og den kan køre både vertikalt og horisontalt. Og hvis vi så går ind og kigger på autoformler, her kan vi gå ind og sige, at vi har vores nettoomsætning minus vores vareforbrug. Det giver vores bruttoavance, men så kan vi også bare gå ind og så trække den hen. Så regner den det automatisk ud, fordi den fører formlerne videre. Her kan vi se, der hedder den for eksempel F4 minus F5, hvilket passer med den reference, vi gerne vil have. Og vi kan lige øve autosummen en gang mere. Der går den så ind og siger de to her, men det er faktisk ikke det, vi gerne vil have, så vi går lige ind og siger sådan her i stedet for. Så det er en måde, man kan gøre det på. Men lad os nu sige, at det her det er år 1. Vi kan lige gå ind og lave en sådan her. År 1. Men vi vil egentlig også godt have noget i år 2, og der kan vi lige bruge en af genvejstasterne, som hedder Ctrl C, hvor vi går ind og laver en kopi af det markerede, og en Ctrl V, hvor vi sætter kopierne ind. Her vil vi selvfølgelig gerne have den til at hedde år 2 i stedet for, men det, der er kommet til at være rigtig nyttigt her, det er en låst reference, og det er fordi, at lad os sige, at vi har fået lavet en aftale med en eller anden, om at vi sælger en tjenesteydelse, som giver os, lad os sige, 250 ekstra omsætning i kvartalet. Så kunne vi jo godt gå ind her og sige, at i første kvartal, der bliver det vores nettoomsætning plus den øgede avance. Og det vil selvfølgelig fungere, men så skulle vi også ind og gøre det her, og gøre det her, og gøre det her. Det vi i stedet for kan gøre, det er når vi går ind og er her i feltet, så kan vi gå ind og trykke på F4. Så kan I se, så kommer der nogle dollartegn frem. Når man skal bruge F4-tasten, der vil du normalvis skulle klikke på det, der hedder FN-tasten samtidig med, som står for funktionstasten, som er nede i venstre hjørne på jeres tastatur. Men de her dollartegn, det betyder, at nu kigger vi altid på vores 250 i formlen her. Og det betyder, at når vi går ind og trækker den ind, når vi går ind og udvider formlen, så kan I se, at heroppe, der refererer den stadigvæk til 250 i felt C9. Fordi hvis vi ikke låser den, og det kan vi lige prøve at gøre her. Hvis man klikker på F4 en gang mere, så vil den cykle igennem de forskellige muligheder for at låse. Fordi vi kan låse den både i kolonnen og i rækkerne, eller vi kan låse den i begge to. Nu har jeg ikke låst den i noget som helst, og så lad os prøve at gøre det. Fordi det der sker, hvis jeg vil udvide formlen nu her, nu kommer vi til at få nogle forkerte tal, fordi nu refererer den til et tomt felt. Og det er lige præcis derfor, at vi godt vil have den låst, så den altid refererer til det felt her. Fordi det betyder, at selv når vi udvider formlen, så vil vi have, at den refererer til det her specifikke felt. Og det kan være meget, meget nyttigt, når vi har nogle reference op i teksterne for eksempel, som vi skal have overført. Men lad os nu sige, at jeg ikke lige er tilfreds med, hvor det her står. Så kan vi også gå ind og bruge den genvejstast, der hedder Ctrl X.
hvor vi faktisk går ind og klipper teksten, og så kan vi igen lave en Ctrl V. Og det var jo rigtig smart, hvis vi skulle have det her over. Nu kan jeg så sige, okay, men det er jeg faktisk ikke tilfreds med, og så kan vi gå ind og sige fortryd via den genvejstaste, der hedder Ctrl Z. Så hopper det tilbage. En anden ting, der kan være særdeles praktisk som genvej, det kan være en Ctrl P, som var vores printfunktion. Det kan være meget smart. Og man kan også, hvis vi går ind og markerer noget tekst, hvis vi går ind og trykker Ctrl F for eksempel, så kan vi gå ind og gøre teksten fed. Vi kan også gå ind og sige Ctrl K, som gør det kursiv. Hvis man har tekst, der er kursiv eller fed, så kan man så gå ind og så gøre det samme den anden vej, hvor man bare bruger genvejstasten en gang mere. Så det er nogle af de sådan, mest basale funktioner, som er rigtig, rigtig nyttigt i at så gøre det en lille smule mere effektivt at arbejde i Excel, og jeg håber, at det kan hjælpe jer med at få lidt mere ud af programmet.